så begyndte jeg at interessere mig meget for buejagten, for jeg synes det her med at afgive skud til et stykke råvildt, for eksempel med en rifle på 100 eller 150 meter, det synes jeg egentlig ikke sådan helt kildede lige så meget i maven mere, som det egentlig gjorde til at starte med. Og det hang også rigtig meget sammen med det her, at det var egentlig ikke så vigtigt for mig at få dyret med hjem. Det var meget med de oplevelser, som jeg gav. Så derfor så besluttede jeg mig for i 2019, at jeg ville være buejæger. Og så købte jeg en compoundbogen. Det er sådan, der ligger her. Det var ikke i den her, jeg købt, men en anden en. Og begyndte at træne op med den. Det er en compoundbog, det er jo en bue, hvor der er nogle cams på, som næsten udligner det træk, som der er. Der er sådan lidt over, når man kommer helt ud, så den er lidt lettere at holde. Der er et buesigte, og der er en stabilisator. Den trækker man med det, der hedder en release. Man kan sætte håndled eller en håndrelease. Den trænede jeg op med, og så tog jeg buejagtprøven. Og for at tage sådan en buejagtprøve, der skal man først så skal man en tur på buekursus. Det bliver her på Sjælland bliver det afholdt nede i Stenlille Jagtforening, eller lige nede ved siden af Buejagerne Midtjylland, nede ved Bjarne Olsen, der holder det her på Sjælland. Det er sådan en dag, man skal tage ud af kalenderen, hvor man kommer ned og hører om en masse teori og praksis, og man kommer ud og prøver nogle forskellige skud med den bue, som man har tænkt sig at droppe til jagtprøven. Når man har været det, så trykker han lige ind på Jagttegns hjemmeside, og så er det faktisk registreret, og så kan du få lov til at gå op til en bueprøve, jagtprøve. Og når man skal op til den, så møder man op om morgenen, nu hvis man har været heldig at få en plads, for der er ikke så mange af dem, men så møder man op om morgenen, og så starter man først med en teoriprøve, og så kommer man ind i et lokale, ligesom man har taget kørekort eller noget som helst andet, og så skal man ind og sådan et afkrydsningsskema. Dem, som der så består, de får lov til at gå videre til den praktiske prøve. Dem, der ikke består, de får lov til at prøve igen en anden gang. Til den praktiske prøve, der først så skal man have målt sin bue. Det vil sige, at der er en kronograf. Det skulle vi næsten have taget med ud. Det er lige meget. Det ligner sådan en rumstation, man sådan, stiller op. Den er ikke særlig køn. Den skyder man en pil ind igennem, og den måler så hastigheden på pilen. Så tager man hastigheden af pilen og gange pilevægten og nogle forskellige ting, og så regner man det ud, der hedder joule. Og det er den fart, der er i pilen, når den ryger ud gennem buen. Når vi er, når vi skal op til buejagt, så hedder det så, at minimumskravet for en jagtbue med en skarp jagtånd, og det er sådan en pilspids, som ligger her. Det vil sige, at det er sådan en cotton contact, lige snart den rammer, så begynder den at skære. Det er en fast jagtspids. Man kan også få nogen, der folder sig ud, når de rammer et dyr, og det er sådan en mekanisk spids. Men hvis vi taler dem her, så er kravet, at der skal være 40 joule. Buen skal kunne levere 40 joule, for at man må kunne få jagt med den her i Danmark. Mekaniske spidser, der skal op på minimum 70 joule, og dem må man kun bruge med compoundbue. Man må ikke skyde med mekaniske spidser på traditionelle bue, som det her. Man får målt sin bue og får godkendt både sin pil og sit udstyr, og så får man simpelthen en seddel i hånden, som man så skal have med ned i skoven lidt senere. Når man så skal ned til den praktiske prøve, så tager man sin bue med ned, og så bliver man tit og ofte mødt af en, det hedder herovre på Sjælland i hvert fald, bliver man tit og ofte mødt af en, det hedder Henrik Jørgensen, som arbejder i Naturstyrelsen, og han er en rigtig, rigtig fin fyr, bortset fra, når man kommer ned i skoven og siger hej til ham dernede, så er han ikke særlig flink. Du får i hvert fald ikke taget en pil ind, som ikke er inde, så det giver helt sig selv. Der kan du komme med æbler og alt muligt andet til ham, det hjælper ikke noget. Henrik han tager imod dig dernede, og så går man en runde ud i skoven. Og så anviser Henrik dig en plads, og så siger han, du må gerne afgive et skud til det stykke råvildt der. Og så møder man lige præcis den skive her. Og det er altid den her bukkeskive, man møder, så der er ikke noget som helst at være i tvivl om, at det er nogle forkerte skiver, der bliver brugt til prøven eller noget. Det er den her, man går efter. Der er en scorezone her, og man møder 6 bukkeskiver på 6 forskellige afstande nede i den her skov. Man får ikke afstand med vide på dyret. Man skal selv vurdere, hvor langt er der derhen. Hvor skal jeg holde med min bue? Og så skal man eksekvere sit skud. Der skal 5 ud af 6 pile, de skal sidde inde i skud, eller inde i kiltågen. Hvis det er, at man rammer stregen, og stregen den er brudt, så tæller skuddet indad. Det vil sige, hvis stregen den er brudt, så tæller den som en rammer.
hvis man består på den her bueprøve her, så kommer man op til Henrik Jørgensen, til hans bil, og så skriver han et midlertidigt jagtprøvebevis til dig, som du kan med i hånden, og så må du faktisk gå på buejagt. Så hvis man så har lyst til at gå på jagt med enten en langbue eller en recurve bue, som har de her købede ben, så skal man op til en ny bueprøve. Til en af de buetyper. Fordi man må ikke specifik buetype. Ja, for man må ikke bare gå på jagt med en langbue, fordi man har et buejagttegn til en compoundbue. Og det gør det, og det må man ikke, fordi det kræver noget helt andet at skyde med traditionelt udstyr. Jeg vil våge den påstand, at en compoundbue kan man blive lynhurtigt så dygtig til, så man i hvert fald kan bestå en buejagtprøve. Hvis man gider at træne, og har nogen, der gider og kan hjælpe en, så kan man sagtens blive rigtig, rigtig dygtig med den meget, meget hurtigt, så man kan bestå en jagtprøve. Det er altså noget helt andet, når man kommer over på en recurve bue eller på en langbue, i særligt langbue. Så det kræver simpelthen hver sit buejagttegn. Jeg har til compoundbue, og jeg har til recurve bue, og jeg skal have til langbue her til foråret. Jeg har ikke kunnet nå det her til efteråret. Der har været DM og alt muligt andet i vejen. Så det har været, det må alligevel lade vente lidt på sig. Så det er sådan, man får et buejagttegn her i Danmark. I Sverige for eksempel, der har vi jo rigtig meget god jagt også. Vi har grisejagt og alt muligt andet. Men i Sverige må man ikke gå på buejagt. Det er ulovligt. Man har prøvet at få det igennem rigtig lang tid. Jeg kunne godt tænke mig personligt at prøve at skyde sådan en vildsvin med en bue. Det tror det går sådan noget kriger, noget op i en, når man står med den der pind der. Men i hvert fald sådan en vildsvin der, det kunne være rigtig sjovt, men det må man desværre ikke. Okay. Hvis du har buejagttegn herhjemme, hvor du går på jagt efter alt? Ja. Eller er der begrænsninger? Alt hvad jagtloven tillader, med det største som råvildt lige nu. Okay. Vi har haft en prøveperiode på 3 år. Det vil så faktisk sige, den blev faktisk på 4 år, fordi man ikke fik den vurderet i tide. Men vi har haft en prøveperiode på 3 år, hvor vi måtte skyde stor hjortevildt. Det vil sige, at vi måtte skyde kronvildt, altså kronhjort og kronhen, og vi måtte skyde dåvildt og silkevildt. Det er de 3 hjortetyper, vi har herhjemme, som er større end råvildt. Og det er ikke fordi, at det er et no-go, at vi aldrig må skyde dem mere, men lige nu, der ligger det faktisk under evalueringen, om at vi kan få lov til at få det som en fast del af vores jagttegn. Eller jagtlovgivningen kan man sige, at vi kan få lov til at skyde de her store hjortedyr med bue og pil. Eller om vi ikke kan. Alt betaler for, og alle undersøgelser og alt muligt andet betaler for, at det får vi lov til. Men vi mangler et blåstempel inden fra Christiansborg. Jeg tror måske, de er kommet tilbage på sommerferie. Så det kan være, at det kommer på et eller andet tidspunkt. Men der er nogle jyder. Over i Jylland, der må man jo gå på jagt efter kronvildt først i 9. Og de piver lidt ind på de forskellige sider der. Og de kan få lov til at skyde en kronhjort med en buepil. Og hvis det er det største problem, man har, så tror jeg fandme, at man har det godt. Altså, det er ikke styrelsen, det er EU, der blokerer det lige nu. Ja, ikke hjortejagten. Jo, den store hjortejagt. Ja. Er det ikke også dårvildt? Jo, dårvildt. Alt større end rådyr, ikke? Så, når man så går på jagt, altså grunden til, at jeg synes, at buejagt er så fascinerende, det er jo fordi det her med, at man skal kæmpe mod de her sanser, at de vilde dyr, de har, og de er jo bare langt mere overlegne end os andre dødelige her. Morten? Jeg har et spørgsmål. Ja. De større rådyr, eller det der er større, altså dåvildt er det, og Ja. kronvildt, er der så ikke også en ændring i, hvor mange joule? Jo, det er. Men lige i øjeblikket, fordi man ikke må skyde dem, så er det faktisk ikke en del af jagttegnspensummet, altså med buejagten. Du bliver ikke stillet nogle spørgsmål i det, men det er rigtigt. For at skyde det store hjortevildt, der skal man i minimum levere 80 joule i stedet for 40 joule. Og det er næsten umuligt at opnå med en recurve bue og en langbue. Så skal man i hvert fald være meget stærk og have nogle meget tykke fingre for at kunne trække så meget. Næsten alle nye compoundbuer i dag leverer de 80 joule, som der skal til. Så, men det er rigtigt. Der er nogle lidt andre krav. Altså, hvis man skal levere 80 joule med en recurve-bue eller en langbue, så skal du formodentlig op på noget, der ligner en 80 pund, eller noget i den stil, for at kunne levere det. Og det er de færreste, der kan trække det. Ja, jeg kunne heller ikke tænke mig at prøve. Der ryger fingrene. Ja. I hvert fald en ting er at kunne trække, den anden ting det er også at kunne ramme med det, fordi at der er ikke nogen tvivl om, nu stærkere buen er, nu mere tungt den er at trække. Nu mere fokus bruger man også på det frem for sit skudbillede. Når du typisk går på buejagt, pircher du så, eller sidder du oppe i et tårn og venter på, at stegen kommer vandrende? Rigtig meget med forskel. Altså til at starte med, da jeg startede med at gå på buejagt, der
Jeg vil lige ved sige, at jeg valgte den nemme løsning, og det passer ikke, for der er ikke nogen nemme løsninger i buejagt. Fordi der skal man bare være musestille, og de ser alt. Altså det er... man tror, man er ninja, og man tror, man gemmer sig rigtig, rigtig godt derude i skoven, der, men det gør man bare ikke. Og det er jo igen det her med sanserne. Altså, når det lykkedes en at skyde det her dyr med bue og pil, så er det bare... Altså for mig var det som at starte helt forfra. Jeg havde lavet sådan en jagtjournal i den tid, jeg er gået på jagt. Jeg har rundet 200 rådyr med riffel. Men da jeg skød mit første med buen, der var det ligesom at starte helt forfra. Det var, jeg troede, jeg var faldet ned stigen efter, jeg havde skudt det der dyr. Jeg rystede over hele kroppen. Jeg havde ligesom om, jeg fik rigtig, rigtig voldsom feber. Men der startede jeg med at sidde oppe i træerne og vente på, at de så skulle komme. Jeg vidste jo godt nogenlunde, hvor dyrene de gik. Jeg har en del jagt herude, som jeg kender rigtig godt. Og da de første dyr ligesom var blevet nedlagt på den måde, der synes jeg jo, det blev rigtig, rigtig spændende at prøve at pyrse efter dyrene. Det vil sige, det vil sige, man lister efter dyret, når de kigger væk, eller når de spiser, eller gør et eller andet. De må ikke se dig. Og jeg ved godt, når man bliver stillet spørgsmålet, altså den anbefalede afstand, det er jo lidt ligesom med riffel, kan man sige, fordi der er jo ikke nogen lov, der hedder, at du ikke må skyde et stykke råvildt på 30 meter med en bue. Spørgsmålet er, at man synes, det er etisk korrekt. Og den er jo ikke hurtigere end lydens hastighed, så det vil sige, hvis nu længere væk du kommer, nu større chance er der også for, at dyret når at sætte i bevægelse, inden pilen rammer dyret. Så jeg synes jo, at hvis jeg kan holde mig med traditionelt udstyr inden for 15 meter, og compound-bue inden for 20 meter, så synes jeg, det er forsvarligt at skyde til et stykke råvildt. Men at kunne pyre sig ind på et stykke råvildt i den frie natur, ud over åben mark, eller gennem skov, eller et eller andet, og komme ind på den skudafstand af et stykke råvildt, når man først er kommet derind, så har man jo ikke fået den, fordi du skal først op og stå, du skal trække din bue, og du skal få slukket pilen, uden at den ser dig. Trækker man en pil til et stykke råvildt, og den kigger på dig, så er den allerede 3 skridt foran. Så når du slipper pilen, så når den enten at dukke sig eller løbe. Så man må aldrig nogensinde skyde til et stykke råvildt, der er sikre på dig. Det skal altid være, at man gør det, hvor man er uopdaget. Og det betyder jo også, at står man i en situation, hvor man rent faktisk har muligheden for at skyde til et stykke råvildt, når man står på jorden, frem for at sidde oppe i træerne, så er det måske halvdelen af gangene, at det egentlig også lykkes at slippe pilen, fordi de får øje på dig. Og det er, derfor så er det også super, super vigtigt, at man er kamufleret rimelig godt. Der er nogen, der faktisk påstår, at den bedste camouflage, det er at sætte sig ned og holde sin kæft. Den allerbedste camouflage, man overhovedet kan få i naturen, fordi at dyr er jo egentlig farveblinde, så de kan ikke se dig, hvis du har noget rødt eller et eller andet på. Men jeg vil våge den påstand at købe noget tøj, hvor man falder bedst muligt ind i den baggrund, man sidder oppe af. Og der er også noget, der hedder de 3 B'er også i buejagt. Det er sådan noget med belysning og baggrund og bevægelse, og hvornår bevæger man sig, og hvad er vigtigt, skyggesider eller solsider og sådan noget, men det kan man holde kæmpe langt foredrag omkring. Men ellers så, ja, det var vel egentlig, hvad har jeg ellers skrevet? Jo, så har jeg skrevet lidt om det her med 3D-træning, altså sådan noget, som I ser herude på den her bane, eller oppe i skoven, eller den, jeg ved også, der er nogle stykker i hvert fald her, der også skyder 3D-stævner rundt omkring. Jeg bruger det rigtig meget, både til konkurrencemæssigt, kan man sige, men jeg bruger det også rigtig meget til at omsætte den træning, som jeg får på en 3D-bane, til en jagtsituation. Fordi det her med op- og nedskud, og de 3D-baner, vi har her i Danmark, de er jo efterhånden lavet så meget, eller så jagtrelevante, så at det giver faktisk super gode jagtrelevante muligheder til skud, som vi nu engang giver. Så derfor så synes jeg jo i hvert fald sagt, at man kan omsætte en masse af den træning, som man har i 3D-skydning, til en jagtrelevant situation. Ja, og ellers så er der ikke så meget andet. Der er de her nokker på pilene. Altså, fanerne på pilene, de kan jo enten være lavet af plastik, eller også kan de have været lavet af fjer. Og der er nogen, der køber dem færdige. Jeg laver dem selv. Ikke fjerne, dem laver jeg ikke selv. Det er der nogle fugle, der gør for mig. Men jeg limer dem selv på. Og sidder og nørder lidt med det derhjemme. Og det skal man passe på med, for det kan også tage super, super meget i ens fritid, når man først kommer ind i sådan noget der. Så er der så nogle nok-ender her, og de er lavet af plastik. Men man kan også få nogle, der er indbygget sådan et lille lys i,
Og det er faktisk den, som jeg sidder af fra min compound-bue. Det vil sige, at når man skyder pilen afsted på jagten, lige snart pilen den slipper buen, så begynder enden at lyse. Og det vil sige, for det første, så kan man følge sin pil igennem luften, og for det andet, så er den meget, meget nemmere at finde igen. For det er sådan med sådan en pil her, der er nogen, der tror, at så skyder man et stykke råvildt, og så løber den rundt med en pil i sig. Det gør den ikke. Sådan en pil som den her, den ryger lige igennem et dyr, og så sætter den sig i jorden. Og så løber rådyret, indtil den ikke har mere blod. Altså det er ligesom at hugge hovedet af en høne. Den er død med det samme, den opdager det bare først, når ligesom at systemet det er ligesom at løbe tør for brændstof. Så den her, den går lige igennem et rådyr, og så løber dyret, og så kan man gå hen til sin pil bagefter, og så kan man vurdere, hvordan ser svejsen ud. Svejs, det er jo det blod, der er inde i et stykke vildt. Er det lyst og boblet, jamen så har vi et lungeskud. Er det sådan meget mørkt og meget sådan fedtet i det, så kan det være hjerteskud. Er det lidt grumset i det, så kan det være leverskud. Så man lærer også at vurdere en masse omkring det her med, hvordan pilen den ser ud efter skud. Og når man så har givet det her dyr noget tid, tit og ofte, så skyder man dem jo et sted, hvor der er buske, træer, alt muligt andet. Så det kan jo sagtens være, at den falder, hvor den er ude i syne. Og derfor går man jo aldrig nogensinde til et stykke råvildt, før der er gået lidt tid. Også selvom den er død, fordi man skal være 100% sikker på, at den i hvert fald ikke rejser sig og løber videre, eller gør et eller andet. Så, den lyser. Så nogle kan man også få. Morten, hvordan skyder du den? Den vejer jo noget mere, den der lysnokker der, ikke? Og altså de her, jeg kan ikke mærke forskel, om jeg skyder med den her, eller om jeg skyder med en af de grønne, med en compound bue. Der er ingen forskel. Nej, jeg kan ikke mærke forskel. Det skyder jeg ikke godt nok til. Der er også en anden spids og noget end... Ja, der er jo en anden spids. Den her spids her, kan man sige, den vejer 100 gram. Og det gør min træningsspids også. Og det er sådan helt bevidst, fordi så kan jeg få en jagtspids, der faktisk flyver meget, meget identisk med det, jeg egentlig går og træner. Jeg har min egen lille 3D-bane derhjemme. Jeg bor på et eller andet sted. Så jeg træner hver dag. Hele året rundt. Så det bliver til rigtig mange skud. Men min jagtspidser, den her jagtspids, der ligger her, det er den samme som den her. Den er bare ventileret. Den er ikke skarp. Det vil sige, det er sådan en prøvespids, man får med, når man køber den her type spidser. Og den flyver fuldstændig lige sådan, men den ødelægger bare ikke skiverne. Så derfor så kan man tage de her prøvespidser på, og så kan man gå og øve sig med sine jagtspidser, uden at den faktisk er skarp. Hvad hedder de der? Er det der Twig, eller hvad hedder den? Det er en G5 Montag, den her. Nå, ja. Kan man få en prøvespids. Ja, den anden det er også en G5 Montag. Det er bare en M3, der ikke er ventileret. Der er jo nogle meget kloge amerikanere. Amerikanere, de er jo kloge i det hele taget. Altså specielt når det kommer til påstande og alt muligt andet. Men de mener jo, at sådan en her, den simpelthen visler for meget gennem luften, så dyrene den når at høre den. Min påstand den er, hvis et dyr den har mulighed for at nå at høre en pil, inden den kommer derhen, så er det fordi, vi skyder på for lange afstande. Så det kommer så ikke så nok. Men det kan jo også blive så meget fanstørrelse, der er Det kan det sagtens. Så jeg har oplevet, da jeg havde jagttegn til min langbue, at skyde på 2 gange har jeg skudt til råvildt fra 13-14 meters afstand, hvor de stod og spiste. Ingen sikring, og de nåede at dukke sig, selvom jeg skød lavt på 13-14 meter. Og det er simpelthen fordi, de har hørt strengen, og så reagerer de så hurtigt, at de faktisk kan nå at dukke sig 20-30 cm eller mere, før at pilen den når at komme derhen på så kort afstand. Og det var med en 55 punds langbue, og den bevægede sig relativt hurtigt, så jeg tænkte, mand, det er... Nogle gange, det kan ikke lade sig gøre det der, men det kan det. Nogle gange så tror man, det er løgn. Der er sådan en... man har sådan en idé om, når man går på jagt efter sådan et stykke råvildt. Du kan jo ikke se mig. Så. Når man skyder til et stykke råvildt, der står og spiser, så det kan godt være til bueprøven, så har vi en killzone, der siger her. Men det jeg altid går efter, når jeg skyder efter et stykke råvildt, det er lige der, hvor at brinken den faktisk slutter. Der holder jeg altid min pilspids, eller altid mit skudbillede, altså som om jeg vil ramme den lige der. Og så passer det altid, uanset hvad den afstand det er. Sådan en dyr her, som Jesson også siger, det kan faktisk, hele den her bund kan komme helt herned og ligge. Det er ligesom om den mister alt, hvad der hedder elastikker i benene i løbet af en millisekund, og så ligger den helt nede på jorden, og så springer den videre igen. Det er taget nogle langsomme gengivelser også på YouTube og sådan noget, hvor man kan se, hvordan pilene kan gå lige hen over ryggen på dyrene, simpelthen fordi de simpelthen slipper alt, hvad de har, og ryger ned og kommer op igen. Så for at undgå det der, så
den nederste tredjedel af dyret, hold på den, når man skyder. Men inden man når dertil, så er man desværre nødt til at gå igennem igen. Hvordan træner du til sådan en jagt på? Hvad gør du af, jeg vil lige sige, gruppespring for at få trænet? Hvad bruger du teknik og hvordan? Det er jo sådan, som buejæger i Danmark. Vi er jo de eneste jæger, der skal op til en generhvervelse. Lige præcis. Vi skal op hver 5. år og vise, at vi stadigvæk godt kan finde ud af at skyde med vores buer. Og det er per bue. Det vil sige, at den her hver 5. år, den her hver 5. år, den her hver 5. år. Hver gang man har haft den i 5 år, så kan man op til en ny skydeprøve for at blive ved med at gå på jagt med bue. Og når jeg står i den der, så er det jo kun de her skiver, jeg træner på. Når jeg skal op til bueprøve, så er det forbudt for mig at skyde 3D. Så er det udelukkende bukkeskiven, jeg skyder på derhjemme. I alle mulige forskellige givende afstande. Nogle gange, jeg har en datter på 8 år. Det er jo min største fan. Hun synes jo altid, at det går skide godt, når vi er ude at skyde, og det er jo dejligt at have sådan en med. Og hun plejer faktisk bare at sige stop, når jeg skal stoppe et eller andet sted. Og så vende mig om, og så give skud til dyret, fordi så kender jeg ikke selv afstanden på dyret. Så er det egentlig hende, der bestemmer, hvor det skal være. Så det er jo sådan nogle gode måder at prøve at træne de der ting. Men når man skal op til bueprøven, så holder jeg til det, som vi skal op i, fordi ellers det forstyrrer for meget. Så, det er det. Skifter du bue undervejs? Træner du med flere forskellige buer, eller er det den samme bue, du skyder med? Og det er jo samtidig, man skal op til nej. forskellige prøver. Det er noget timer til rette. Men det er jo et farligt spørgsmål, det der, Jes, fordi nu har vi lige været til DM, og der var, jeg stiller op i traditionel buejægerklasse. Nu skal vi op til Sjællandsmesterskaberne her den 30. september. Nu har jeg lige fået den her lange bue her. Og det er fandme svært at lade den her ligge, selvom jeg godt ved, at den her jeg skal træne med. Så selvom man godt ved, hvad der er rigtigt at træne med, det er jo selvfølgelig det, man enten skal op med, eller til konkurrence med, eller et eller andet. Jo flere buer man har, nu mere kilder det bare i fingrene. Så jeg prøver på ikke at have så mange forskellige. det er min kone også rigtig glad for. Så, ja. Men går du med jagt med både compound og recurve? Ja. Er der en forskel for dig i at gøre det? Altså i år her, for eksempel, der den 16. maj går bukkejagten ind. Der sad jeg faktisk med min compound-bue, fordi der sad jeg har et konsortie, som er startet for 10 år siden, tror jeg. Så har jeg 3 gode kammerater med der. Og selvom det er mig, der har startet det, så er vi jo lige vilkår, så vi trækker jo loddet om, hvor vi skal sidde. Og jeg trak sådan en kasse som den, der står deroppe. Og når man sidder sådan et sted, så er det rigtig, rigtig svært at skyde med traditionelt udstyr. Fordi der simpelthen ikke er pladsen til det. Så der havde jeg min compound-bue med, og skød også en buk. Men i slutningen af bukkejagten, der skød jeg så en buk med købbue. Så det er... Jeg havde håbet på, tror jeg, at det var... Altså det her, det var virkelig stenalderen, ikke? Nu skulle man bare ud og være vild med de vilde og alt muligt andet. Men oplevelsen var ikke anderledes, synes jeg, i selve det her med at få lavet et godt skud og få skudt et stykke vildt. Jeg tror bare, det er buejagten, der brænder af mig. Og buetypen, det er sådan lidt, ja, færdigt. Ja. Nogle spørgsmål? Så noget? Flere spørgsmål, så jeg kommer nu. Så må jeg sige til. Hvor meget skyder du om dagen? Så du siger, du træner hver dag. Til start med, skød jeg rigtig meget. Jeg skød måske 80-100 pile om dagen eller sådan noget. Det gør jeg ikke mere. Men det er også fordi min træning, det gælder ikke bare om at bare skyde mange pile. Det skal være helst lidt færre pile, men til gengæld så alle pile skal være fuldt fokuseret. Jeg har sådan en tæller, så når jeg laver et skud, som ikke er godt, men så klikker jeg den en gang, sådan, så når jeg er færdig med min træningssang, så kan jeg faktisk se, hvor mange skud har egentlig været ukoncentreret, eller hvor jeg egentlig ikke behøver at slippe pilen. For jeg kan sagtens lave et skud, som sidder i en 11'er, hvor det ikke var et godt skud. Fordi jeg føler ikke, at tingene de var ikke sådan, de skulle være. Og derfor kan man godt være skide heldig, at den sidder godt alligevel. Og det er der, man også skal være loyal over for sig selv, og så sige, jamen selvom det er en 11'er, så var det sgu et lorteskud. Og så give en til. Så det er måske 20, 30, 40 skud, et eller andet om dagen, som sådan ren vedligeholdelse. Og ikke mere. Til gengæld så alt, hvad man laver, det skal bare være fokuseret. Mm. Cool. Ja. Så hvis der er nogen, der får super meget lyst til det, så kontakt enten sådan en klub som den her, eller et andet sted, hvor man kan begynde at skyde lidt med noget bue. Jeg der ikke gør det. Og så er det simpelthen, og
Jeg har lige en ting først. Inden man selvfølgelig kan til buejagttegn, så skal vi selvfølgelig have det almindelige jagttegn først. Det nytter ikke noget, man bare siger, jeg vil gerne være buejæger, og så man tror, at man bare lige skal op til en dags kursus, og så op til en bueprøve, og så må man gå på jagt. Sådan er det desværre ikke. Eller sådan er det heldigvis ikke, vil jeg faktisk sige. Fordi man skal først op til en jagtprøve. Ganske almindelig jagtprøve, og kende helt vildt, eller kende hele jagtloven, med alt hvad det hedder vildt og biologi og alle mulige andre ting. Når den er overstået, så kan man så vælge at tage en bueprøve. Dengang jeg tog jagttegn, der skulle man jo ikke have en haglskydeprøve, som man skal i dag. Så det vil sige, da jeg fik jagttegn, der måtte jeg jo gerne skyde med et jagtgevær. Det må man ikke i dag. I dag der skal man have jagttegn, og så er det faktisk lige lavet om til, at man gerne må som det første selv bestemme, om man vil have buejagttegn, riffeljagttegn eller tage en haglskydeprøve. Men da haglskydeprøven blev indført, der var det faktisk sådan, så når du havde taget dit jagttegn, så skulle du tage din haglskydeprøve, inden at du faktisk måtte gå over og skyde med bue. Og det vil sige, hvis der sidder en eller anden og altid har drømt om, at måske har en lille Robin Hood gemt den i sig, og så siger, at det her det kunne jeg godt tænke mig, så var han faktisk tvunget til at gå ud og skyde med et jagtgevær, inden han faktisk kunne få lov til at udleve den her passion, som han havde. Så er det heldigvis lavet om. Så, almindelig jagttegn først, og så buejagttegn først. Det kører det. Og så lige en kommentar til det med hagl og bue og riffel og sådan noget. Det er jo så smart, eller så dejligt, synes jeg, at hvis man går på buejagt, så skal man ikke have hund med. Det skal man, hvis man går på haglgeværsjagt. Så skal man have en hund med. Og det gør også, at det sorterer rigtig mange fra i forhold til, om de rent faktisk kan gå på jagt med det her haglgevær. Fordi det kræver, at man har en hund, eller man har en kammerat med, der har en hund. Ja, det er jo ikke alle, der har hund, jo. Nej, men man kan jo stadigvæk være 5, der går på jagt, hvis du går på anden jagt, eller et eller andet, og 2, der har en hund. Ja, det er rigtigt, men det kræver bare, at man allierer sig med en, der har en hund. Det behøver man ikke på riffeljagt og buejagt. Så, men det er rigtigt. Der slipper man lidt for det, og der er hunden over sofaen og alle mulige andre ting. Jeg kan jo godt lide en hund alligevel, yes, men Ja, sådan er det. men for os andre, der ikke har hund. Ja. Jeg har lige fået 2 katte, jeg tænker ikke, at man kan tage noget til. Man kan godt, hvis man får 2 katte og så en valg, eller killinger og en valg. Morten, når du siger, der ikke er forskel for dig at skyde med de 2 buetyper, hvorfor skal du så have jagttegn til nej? Jamen, der er forskel med at skyde med de 2 buetyper, men der er ikke, hvad kan man sige, en energimæssig forskel. Ja, altså når du har skudt noget, det er det, du mener. Oplevelsen i, når du har skudt noget, er ikke... Nå, altså, hvorfor man skal have 2 forskellige... Jamen, det var, du sagde, at du havde skudt, og du troede egentlig, der ville være sådan en lidt mere back to basic oplevelse. Men det var der ikke, og nu så vil du også gerne have det til langbuen. Ja, men det er jo fordi, at for det første, så synes jeg jo, det er mega fedt at skyde med traditionelt udstyr. Altså, nu har jeg jo lige købt den her langbue her, som jeg godt kunne tænke mig også at blive dygtig til. Og så vil jeg gerne have, tror jeg, bare have fyldt det her jagttegn ud. Det er det sidste, jeg mangler. Så det er mere sådan en... Der er lidt street cred i det. Altså, Nej, det er vi sgu ikke. det er det sidste frimærke, man mangler i sammenhængen, ikke? Og det skal man bare have, og det sker også med den her bue her. Man kan også få falkejagt på sit jagttegn. Det er altså valgt at droppe, så vil jeg hellere have langbue. Så man kan nogle andre nogen, der kan jage lidt med en fugl i stedet for. Men ellers så det der med at få fyldt det ud. Så skal du have en fat. Ja, bare Der kommer også en fat på skulderen. Så. Yes. Jeg har jo rygter om, at nu har vi hørt det her åndelige indspark, så er der noget materielt deroppe, hvis man er sulten. Jamen, tusind tak skal du have, Morten. Det var belærende og godt. Super godt. Jeg ser den der frøspidsen, Hvad siger du? frøspidsen, der ikke var...